Nu får du en plakat med i købet, når du køber en butifuld hoodie eller en butifuld t-shirt. Find det nu på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Uhyggefis Uhyggeland i Planet Coaster. Vi er nået til episode 4 efterhånden, tror jeg. Og der er godt gang i parken, vi har fået nogle nye forlystelser. Den her, den kører jo meget godt, altså køen er fyldt op. Der er endda kø i Priority Pass køen. Okay, ikke mere. Kun lidt. Det er jo ved at være sådan en god tradition, at vi lige starter med at få navngivet de her forlystelser, som I er kommet med forslag til navne til. Og den her, den hedder altså Ursulas Hemmelighed. Og det er nok fordi, at den her figur herinde, som der også er her, den ligner lidt Ursula fra Den Lille Havfru, ikke? Og hun har simpelthen vold mange hemmeligheder herinde. Der er en skattekiste og en tynde med krudt måske. Og så er der sådan en dementor, vil jeg næsten kalde den, ikke? Det ligner det i hvert fald lidt sådan en dementor fra Harry Potter. Så den kalder vi simpelthen for Ursulas Hemmelighed. Men der var jo også den her legendariske bygning herover. Den er fed. Især om natten. Prøv lige at se alt det lys. Den skal vi lige ind og klikke på, fordi den har jeg valgt at kalde... Kom nu. Den hedder simpelthen Det Hjemsøgte Slot. Fordi det ligner det lidt, ikke? Der er flyvende ting herinde. Og så er det lidt et slot med sådan nogle gargoyler og sådan noget. Ej, hvor er det pænt. Vi har fanget en tyv. Henry Todd. Han har simpelthen stjålet, jeg ved ikke hvor meget. Vi kalder ham lige lommetyven Henry Todd, ikke? Men ved I hvad, i dag er en spændende dag, fordi jeg tænker, at i dag, der skal vi simpelthen have vores første store forlystelse. Jeg ville sige vores første track ride, men det her, det er jo også et track ride, og men den er meget lille. Det er sådan en lille bitte en, ikke? Og den vi skal have, den er meget stor, men jeg har ikke råd til den endnu. Den her butik, den har simpelthen lige brug for en, der kan arbejde der. Hov, jeg kom til at slette ham, simpelthen. Jamen, at han var dårlig. At han havde en dårlig hårdag, og det var derfor, vi var nødt til at fyre ham. Jeg har lavet arbejdszoner, og det vil sige, at jeg vil gerne lige have fat på dig. Jeg kan ikke få lov. Hvordan lige godt søns? Jeg finder ham herinde, ikke? Ham, den eneste, der ikke har en arbejdszone, det er ham der. Han skal have den arbejdszone, der hedder Ursulas Hemmelighed. Også her mangler der en. Det er efter, jeg har lavet arbejdszoner. Jeg har bare taget ud fra der, hvor de var. Og det skulle jeg åbenbart ikke have gjort. Så hun får den, der hedder indgang. Indgangsarbejdszonen, den er en del større end Ursulas Hemmelighed arbejdszonen. Og det er simpelthen, fordi vi har alt det her med i indgang. Og det er kun det her op, der er i Ursulas Hemmelighed. Men det er fordi, jeg tænker, vi udvider mere her jo. Det ser super godt ud med vores køer. Ikke sådan nogle mumu-køer. Det lød lige dårligt i mit hoved, eller det lød mærkeligt. Men de her slags køer, der er stort set fuldt alle steder. Og når der ikke er fuldt, så ved jeg ikke, så er det ikke fordi, at forlystelsen ikke er populær. Hvad siger folk om den her? De gider bare ikke stå i kø. Det er jo så deres egen sag, ikke? Og hvad med her? De siger også bare, at de ikke gider stå i kø. Men der er også nogen, der siger, at det er en dejlig kø. Min kæreste Emil, han har faktisk også lige begyndt at spille Planet Coaster. Han blev vist lidt inspireret af, at han så, at jeg var gået i gang med spillet igen. Og så fik han også lyst til at prøve, så han har købt det, og så har han gået i gang med at lave en park. Men det går altså ikke super godt for ham. For det første, så vælger han at spille på hard mode. Den fejl, den begår jeg ikke. Jeg spiller altid på easy, når jeg spiller Planet Coaster, fordi ellers... Så lige pludselig, så går vi konkurs, og så er vi nødt til at skille os af med vores park, og det er ikke særlig fedt, vel? Så jeg spiller på easy. Det var den første fejl, han har begået. Og den næste fejl, han begår, det er, at når han sætter en forlystelse, så har han sådan været 2 centimeter kø til, fordi ellers han synes, det er grimt, hvis der er lange køer. Så jeg er kommet med nogle forbedringer til hans park, men om han har lyst til at tage imod dem, det ved jeg ikke. Ej, hvor er der pænt her. Prøv lige at se. Hov, stop. Det er jo det flotteste træ nogensinde. Okay, men hvor mange penge mangler vi? Vi kan lige se, hvad vi har låst op for her. En ekscentrisk klassiker. Starry Wheel. Den er sikkert god. Lad os gå ind i Track Rides. Så den, jeg tænker, vi skal have, det er den her. Halloween's Booger Shooter. Fordi, altså, jeg ved ikke, hvad det er med dem der, hvor man skal skyde. Men det plejer gæsterne bare at elske. Og den er jo flot og det hele. Der er også en her, som også er ret stor. Men det er bare et firkantet hus. Den er meget flot, men den ligner måske lidt den anden, ikke? Altså, den er faktisk pænest her forfra, men hvis man kigger bagfra, så er den altså... Det er ikke en skønhed, vel? Så jeg tænker, at den der spooker shooter, det er også i dag.
men den koster $34,000, og lige nu har vi $23,000, ikke? Går det overhovedet opad med pengene? Ja, vi har stadig profit, så det må være godt. Vi skal bruge noget mere mad herover, for der er rigtig mange af de her boder. De vil gerne have noget mere chief beef, så jeg overvejer lidt, om vi skal have en chief beef maskine. Det er sådan en her, den kan sådan lige stå lige ved siden af, ikke? Så dem, der ikke lige har plads til i køen, de kan lige komme herhen. Er der nogen, der gør det? Hallo? Vi har sat en maskine op. Det skulle de bare ikke bede om, eller hvad? De vil gerne have den personlige betjening. Måske hvis vi sætter den et andet sted, som ikke er sådan lige ved siden af. Vi vil gerne have lov til at flytte den her så. Hvor har vi ikke en chief beef? Hvem er sådan lige, når man kommer ud af den her forlystelse? Sætter vi den der? Skal I ikke over have chief beef? Kom nu. Hey. Jo, de skifter mening hele tiden. De vil ikke have chief beef. Jamen altså, hvis det ikke er en succes, så synes jeg bare, at vi skal lukke den, før at den kommer til at være en udgift for os. Det skal den jo helst ikke, vel? Ej, vi har en forlystelse, der går i stykker. Det er spøgelsesbilisten. Og der er ikke nogen mekaniker ledig. Vi er nødt til at få en ny mekaniker jo. Så kan du lige gå ind og fikse den der. Jeg har lige lavet sådan en lille fin sø her. Ikke fordi det er noget særligt, men jeg tænkte bare, at der skulle være lidt pynt i alle de steder, hvor vi ikke får fyldt op. Og i mellemtiden, så har vi faktisk fået råd til vores forlystelse. Gå lige knappen op, ikke? Men jeg håber da, vi overlever. Ej, den bliver fed, den her. Jeg tænker herop, det er et meget godt sted. Sådan her omkring. Jeg tror simpelthen, det her, det bliver vores placering. Jeg sætter den lige på pause, og så skal vi lige have connectet indgangen. Det var udgangen, den der. Hvor indgangen? Den er herovre. Så der. Der. Og så skal vi nedad. I denne her vinkel. Ja. Arh, vi skulle ligesom have været ude her, ikke? Sådan der. Lad os få den her ud. Jeg tænker godt, at køen må være rimelig lang til den her. Jeg går ud fra, at det er noget, folk gerne vil stå i kø længe for. Hvad med hertil-agtigt? Og så skal vi selvfølgelig have vores udgangssti. Det kommer til at være herfra. Whoop. Derind. Sådan der. Den går bare ud der. Så skal vi teste den. Og det glæder jeg mig til, for jeg vil være med. Og så kommer der alle de her skydeskiver op, som man skal skyde efter. Og så er der ellers bare super flot her, altså. Masser af klamme dyr. Lige det, man har brug for. Der kan man også skyde. Jeg tror, vi sætter sådan hastigheden lidt op, ikke? Det skal lige gå lidt stærkere. Så kigger vi den vej. Sådan der. Prøv lige at se. Og nu skal vi op ad bakke. Fedt. Nu kan jeg ikke se noget sådan der. Det kan også godt være, at vi lige skal kigge lidt nærmere på den lige bagefter. Og lige få et fint overblik. Fordi det kan være svært at se det hele sådan her. Ej, et fugleskramsel. Nej, hvor fint. Og der er slottet. Eller huset, eller hvad det er for noget. Og så skal vi ind i en grotte også. Oh, what, det ser vildt ud. Det er en herrenejseforlystelse. Der er stjernehimmel her. En kirkegård. Så holder vi lige stille her lidt. Ej, tænk, der er en, der sidder og lader det her. Det er jo så fedt. Ja. Nu bliver det aften også. Eller det gjorde det. Nu gik det lige lidt stærkt, ikke? Og vi kommer også op forbi huset her. Ja. Og så igennem sådan nogle snørklede træer. Og det var faktisk det. Godt klaret, du overlevede. Så Spooky Shooter hedder den. Vi kan godt kalde den noget andet end Spooky Shooter. Men det er simpelthen det her hus, og jeg tror ikke, man kan komme ind i huset. Der er nok ikke noget. Nej, det er kedeligt. Det er rundt om huset, der er spændende her, ikke? Men vi skal selvfølgelig bruge et navn til den her forlystelse, så vær da lige sød at komme med det mega gode forslag, som du har tænkt på, lige siden jeg satte den her forlystelse. Ej, prøv lige at se. Ih, det er cool. Okay, den er helt sikkert gennemtestet nu. Nu skal vi bare sætte den i gang. Så håber jeg bare, at folk de kommer og prøver den. Skal jeg lige prøve at skyde selv? Det kan jeg jo lige gøre, så kan jeg lige se, hvor mange point jeg kan få, ikke?
1910 point. Så jeg lærte, at man må ikke skyde på de hvide, og man må heller ikke skyde på pladerne, før de tænder. Åh nej, spøgelsesbilisterne går i stykker igen. Der er stadig ikke nogen mekanikere ledige. Hvad laver de? Vi er nødt til at ansætte en mere. Men det var en sjov forlystelse at prøve lige at se, hvordan køen er fyldt op allerede. Hold da op. Det var sindssygt, men jeg har heller ikke sat prisen op endnu, så det kan godt være, at folk de synes, det er lige billigt nok. Den har slet ikke tjent noget. Hvordan kan... Nå, det er fordi, der ikke er gået en måned endnu. Den skal i hvert fald koste 20. Det tror jeg godt, vi kan. Kan vi sætte flere biler ind eller noget? Fordi det virker lidt som om, at det tager lang tid at komme igennem. Nej, vi kan ikke sætte den op, men der er allerede 17. 17 biler i hele den her forlystelse. Hold da op. Hold da op. Der er godt nok folk, der smider affald hernede. Vi havde da ellers en skraldespand lige her. Hvad var der i vejen? Ej, vi må hellere lige huske at sætte en masse. Vi har allerede 15.000 penge igen. Det går godt nok stærkt. Og folk, de vil bare mega gerne derind. Jeg tror, vi skal have ansat en Jan mere. Lige til at gå og rydde op her. Hvad sker der, hvis vi sætter den op til 30? Altså, kom, bliver der nogensinde tømt ud i køen? Det her, det er nok en forlystelse, man nok gerne vil betale for at komme hurtigere frem i køen på. Så hvad hvis vi sætter priority pass på her? Vi sætter indgangen her. Og så sætter vi udgangen... Altså, kan vi sætte den helt herover? Der. Og så kan man jo gå så fint langs en lille kø her. Sådan der. Men kommer der ikke flere ind i? Hvor bliver alle gæsterne af? Okay, de kommer der. De kommer der. Der er faktisk nogen, der vender om. De siger, de kommer måske tilbage på et andet tidspunkt. Der er mange, der vender om. Men de siger bare, at køen er fuld. Det er nok fordi, der står allerede den mængde mennesker her, der skal ind i køen. Og så går resten bare videre. Og så kommer de bare og smider affald her i stedet for. Ej, vi skal have flere. Jan for pokker, kom nu og rydde op. Prøv lige at se, der er også kø i Priority Pass køen. Hold da op. Okay, folk elsker bare den her forlystelse, og den er mega dyr. Vi kunne næsten godt sætte den længere op, kunne vi ikke det? Hvad hvis vi sætter den til 35? What, de siger stadig, at den er billig. Jeg vidste bare, at den her forlystelse ville blive en god investering, fordi alle elsker bare de her shooter-forlystelser. Det er altid bare sådan en, der vinder. Hver gang. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan der kan blive ved med at være beskidt herovre. Der er skraldespande og alt muligt. Jan, kom nu og gør rent, ikke? Der er 2-3 Janner her at gøre rent nu. Nu er der rent, så håber jeg altså, der bliver ved med at være det. Det kan være, at folk også vil sidde på nogle bænke her. Det er nok et meget godt sted at sætte en bænk. Det tror jeg. En der, en her og her og her og der. Så kan de lige sidde ned, mens de venter på at se, om der kommer plads i køen, hvilket der ikke gør, fordi der er virkelig bare fyldt op til randen hele tiden. Vi sætter den til 40. Altså, det skader ikke, vel? Se, nu er der nogen, der har svimet igen. Vi har 3 skraldespanden. De er ikke engang fulde. Tror folk, de er bare sure over, at de ikke kan komme i kø. Så kunne de jo købe Priority Pass. Måske når der er så mange i den her Priority Pass kø, at... Så skal vi lige gøre sådan, så det er høj prioritet, hvis man er i Priority Pass-køen. Så kommer de ind før alle andre. Det er godt, Jan. Det er godt, du lige kommer her og rydder op, ikke? Der bliver fanget rigtig mange 20, som har lavet sådan 10-15 kriminaliteter. Det er ret vildt, synes jeg. Jeg er lidt i tvivl, om vi måske skal have en informationsbåd mere herop, for det kan godt være, at folk de kommer herop, før de ligesom fornemmer, okay, jeg skal faktisk bruge et Priority Pass. Og måske vi lige skal prøve at tænde den her igen. Nu hvor der kommer så mange mennesker her, det kan være, at de godt vil ind og have en chief beef. Eller vi kunne sætte den... vi kunne faktisk sætte den meget strategisk her. Lige over i nærheden. Se nu, nu gider de bruge den. Så sætter vi sådan en informationskiosk her. Håber, at der kommer nogen og bruger den. Ja, ja, de vil gerne have priority pass. Det har de lige indset. Ej, folk der er hernede, de skal virkelig på toilettet. Måske vi også lige skulle sætte et ekstra toilet her. Oh, det kunne være den her. Den er ret fed. Der er toilet på begge sider. Jamen, så kan vi jo snilt sætte den her omkring. Så er der godt nok lige nogle buske i vejen, og så skal vi lige have en sti. Vi skal bruge en sti. Kan vi... Nej, det kan vi ikke. Ah, det er fordi, at jorden den er sådan lidt ujævn her. Det duer ikke. Sådan der. Det var bedre. Vi skal så ikke lige have hegn på. Spøgelsesbilisten er død igen, mand. Hvad sker der for den forlystelse?
Jeg tror, vi sætter det herover i stedet for. Det fungerer vist lidt bedre. Så har vi i hvert fald også et toilet hernede. Altså, de der mekanikere, de render bare rundt og laver ingenting. De siger, jeg har ikke noget at lave. Hvorfor kommer du så ikke herhen? Han keder sig. Den er der med i hans arbejdszone, den her. Er den ikke det? Indgang? Nej, det var den faktisk ikke. Der var ikke rigtig nogen, der tog sig af den her. Det kan være, det er derfor. Men så tror jeg også, vi skal lige requeste refurbishment. Det betyder, at så, den, så bliver den god igen. God og frisk, ikke? Så går den ikke i stykker igen. Håber vi. Og der er ikke fuld kø her mere. Har jeg endelig fået sat den højt op nok til, at der kommer lidt plads i køen? Folk, de vender om. Ej, jeg har brugt så mange penge, jeg ikke kan komme ind i den her. Men de fleste brokker sig vist bare over køen. Jeg har ikke råd til at komme i den her. Køen, den tager for evigt. Jeg ville ønske, jeg havde Priority Pass. Ved du hvad? Priority Pass er så billigt, og du kan købe det lige herover, ikke? Så de fleste, de vender om, fordi de ikke gider stå i kø. Men der er også nogle af dem, der siger, at de ikke har penge nok. Men altså, det tager så lang tid for folk at komme igennem køen alligevel, at jeg tænker, at vi kan godt beholde den ved $40, ikke? Altså, prøv lige at se her. For mange gæster prøver at bruge denne her. Ja, det er så ikke tilfældet lige nu. Den har jeg sat, fordi der var for mange gæster ved selve drikkevareboden. For mange prøver at bruge denne her. For mange prøver at bruge denne her. For mange prøver at bruge denne her. Hvor sultne og tørstige kan alle de her gæster være? Okay, de mangler også hatte. De har kun én hattebutik. Vi skal have flere butikker generelt. Og gavebutikker kunne vi også godt bruge flere af, tror jeg. Halloweenballoner. Den skal vi da have. Ej, den er da fin. Med sådan nogle balloner på. Lad os sætte den her. Altså, Halloween-hattebutikken, den har vi jo ligesom en af, men man kunne godt sætte en mere. Hvad er det her for en butik? En hotdog squat. Så lad være med at lægge den under den her. Det er godt, at man kan skifte ud, men altså... Ja, okay, vi skifter det ud. Det er fint. Vi sætter den her lige ved siden af den anden. Ej, der er ikke plads. Ej, så gider vi ikke. Så sætter vi den et andet sted, ikke? Skal være plads. Vi kan sætte den her. Og så flytter vi bare den her. Den står sådan lidt irriterende midt i det hele, ikke? Det kunne være her. Slet den der, og nu kommer den her sti jo til at være skæv. Kan vi flytte den her lidt? Det kan vi godt, men så kommer den der til at gå ud på stien. Nej, det gør den ikke engang. Vi kan da bare flytte den. Det er meget nemmere sådan her. Så skal vi bare lige have udskiftet butikken. Det er en hotdog squat. Det havde vi virkelig behov for, vil jeg sige. Okay, måske havde vi behov for det. Lad være med at gå hen til den butik, jeg havde tænkt mig at udskifte. Wow, prøv lige at se, hvor mange der kommer hen til ballonbutikken allerede. Okay, helt sikkert også noget, vi lige kunne tjene penge på der. Ej, det vælter med mennesker her. Altså, måske vi skulle prøve at gøre lidt plads ved at lave en sti hernede. Jeg ved ikke, om det er overhovedet det, der er behov for, eller om det er bare fordi folk, de prøver at komme hen til den her. Det kan jo godt være, det kun er det. Ja, så kan de også bruge den der til at komme derhen. Fantastisk. Jeg tror simpelthen, vi er nødt til at købe en ny forlystelse. For lige at blive distraheret lidt væk fra den der. Nu har jeg bare sådan lidt på fornemmelsen, at hvis de sætter sådan en lille forlystelse som dem her, så gider de ikke bruge den. Fordi nu har de fået en ny og mega sej forlystelse. Men skal vi ikke alligevel prøve at sætte en halv lille forlystelse herover? Ej, prøv lige at se den her forlystelse. Den er jo mega flot. Altså, den er helt vildt dyr i forhold til, hvad det er. Men det er jo fordi, den er dekoreret så pænt. Ej, den er for vild jo. Den har jeg lyst til, at vi skal have. Men måske mere herover. Vi skal lige sørge for, at den her sti, den kan fortsætte forbi her. Det er vi lige nødt til. Bum, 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 bum. Hele vejen herover, ikke? Og så er vi lige nødt til at have den her. Okay, at skulle sætte stier i den her, det er lidt en opgave, tror jeg. Det her, der står, det er en indgang. Og så skal vi ind hvor? Vi skal igennem her. Op her. Okay. Vi fortsætter bare, og så hele vejen herind. Okay, det er lidt af en sti, det her. Og så kan vi simpelthen starte den her. Vi kan godt lave træ her indeni, fordi at, det vil se mærkeligt ud, hvis det er sten. Så skal vi simpelthen bare ud igennem her. Det er slet ikke svært, det her. Det skal I overhovedet ikke tænke på. Og så på en eller anden måde ud her, men det ser ikke godt ud. Det gør det ikke. Jeg tror lige, at vi skal have sådan en her. Den må godt lige akkurat kunne se sådan her. Kan vi på en måde få sat den sammen med den her? Ja, man kommer godt nok til at kunne se stien.
det gør ikke så meget, når det er herinde, vel? Det er ikke, fordi vi kommer til at ramme rundt herinde. Og skal vi ud her? Vi skal ud her. Bum. Og så kan vi så skifte til sten herude. Det ville være fint for mig. Sådan der. Og så skal vi også have en lang kø herude. Det er jo verdens længste kø. Sådan der. Det var indgangen. Så skal vi da bare lige have udgangen. Det bliver nemt. Okay, den kommer herindefra. Okay, den er lige her. Det var lidt nemmere, ikke? Sådan der. Og så skal vi ende her nede et sted. Sådan deromkring, ikke? Og der kommer en trappe. Sådan. Ja, det ser næsten godt ud. Så kan man få taget billeder her. Mindre invalid indgang. Er det det, vi kalder i priority pass, eller hvad? Den forstod jeg ikke lige. Og vi skal slet ikke derover til, vi skal herover til. Whoops. Men det kunne godt ligne, at der var plads til noget priority pass. Jeg ved bare ikke helt, hvor vi skal gøre det. Jeg tror, vi dropper det der priority pass. Det var godt nok svært. Så den her, den skal testes først. Og jeg har lidt på fornemmelsen, at den her forlystelse, det er sådan en, som folk ikke gider at bruge. I hvert fald efter noget tid. For den var ikke lige så sej som de andre, men den var mega dyr. Altså bygningen var mega dyr. Så bliver du lige færdig med at teste, ikke? Og så skal vi bare have åbnet. Sådan der. Der er åbnet. Nu kan I godt komme ind. Kommer der nogen? Vi skal da lige se, om der kommer gæster i den, ikke? Det er vi nødt til. Nej! Vores topforlystelse, den er gået i stykker. Okay, det her det må vi lige vente med. Okay, der er en mekaniker på vej. Det er godt. Det er vores gode forlystelse, den der jo, ikke? Den er nødt til at virke. Nå, skal vi lige se, om folk er på vej hen til vores forlystelse? Ja. Så der er ikke nogen, der skal prøve den, eller hvad? Ikke en eneste. Ej, det er bare løgn. Ej, det er bare løgn. Vi har ikke lavet sådan en stor forlystelse, og så er der bare ikke én, der vil prøve den. Vi sætter den lige ned til $5, ikke? Vi skal lige, bare lige kigge, se om der er nogen, der har lyst. Okay, det er lidt håbløst, det her, ikke? De går lige udenom, alle sammen. Det har jeg simpelthen aldrig nogensinde prøvet før. Kan vi fortryde? Hvad sker der, hvis vi lige fortryder så meget, som vi kan? Vi kan ikke fortryde mere. Okay, jamen så må vi jo bare sælge den for sikkert mindre, end vi har købt den for. Det var en dum forlystelse. Den gad folk ikke at have. Altså, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det er måske er det heller ikke den bedste idé at købe sådan en mega god forlystelse, fordi så gider folk ikke prøve noget andet. Så, vi har fået lidt penge for den. Måske ikke helt så meget, som vi havde brugt. Eller det ved jeg ikke. Måske. Jeg ved det ikke. Det hjemsøgte slot er også gået i stykker. Ej, det er ikke godt. Vi har en fin fixer på vej. Sådan. Synes, det hele går i stykker lige nu. Måske skal vi have noget herover i den anden side. Noget folk gider at prøve. Altså, nu har jeg jo lyst til at købe den her også, ikke? Fordi den er jo vildt flot. Men jeg er mega bange for, at folk ikke gider at prøve den. Men vi skal have noget herover, så lad os prøve at sætte den her. Bum. 17.000. Så skal vi bare lige have en indgang og en udgang, ikke? Skal vi se, om vi kan lokke gæster herover med en åben forlystelse? Der koster 10. Vi giver en startrabat, bare lige for at folk kan komme herhen, ikke? Okay, lad os se, om der kommer nogen. Ja, der kom... Hvor skulle du hen? Glemte du lige noget? Hvad siger hun? Det ved jeg ikke. Okay, men der kommer nogen ind i køen. Det mangler også... Wow. Prøv lige at se det her. Den er jo for vild. Det er ikke overvældende, vel? Jeg har ikke nok penge til at gå i power moves. Så skal du da have en hæveautomat i nærheden. Det er da det, der mangler. En lille Halloween-hæveautomat kan vi da godt lige mestre. Sådan der. Nu kommer der nogle gæster. Det var altså en lille trøst. Så kan vi godt sige, at den er etableret, den her forlystelse også, ikke? Men skal vi ikke lige have den lidt dyre nu? Nu har I fået en god indgangspris, ikke? Nej, nu vender de om. Jeg gider ikke gå stå i kø så længe. Nå, men så lad være. Forhåbentlig er der nogen, der vil. Ja, ham der. Ja, der er nogen, der kommer i kø, ikke? Ellers sætter vi bare prisen ned igen. Men så skal vi da også have et navn til den her forlystelse. Det er sådan en, der kører rundt sådan her, og det går helt vildt stærkt. Og så er det jo djævlen, der sidder her. Og han sidder bare her i sit djævlerige, eller i helvede, kan man næsten sige. Og hvad er det her? Ej, det ser klamt ud. Det er et skelet, der brænder op, tror jeg faktisk. Okay, men der er helt sikkert, der er sikkert en masse navne, I kan komme på til den her forlystelse. Så det må I helt vildt gerne gøre. Skriv jeres yndlings... Eller
Skriv jeres bedste forslag som en kommentar. Og så tror jeg faktisk, vi vil vente til næste episode med at se, hvordan det kommer til at gå for den, og hvordan det kommer til at gå for vores anden forlystelse her, hvor der stadig er en lille smule trængsel herovre. Hvis du godt kunne tænke dig så mere, må du gerne huske at smide videoen et like, og ellers så må du bare have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!